læst med katalogoverskrifter, men også sammenligner priser på tværs af Fakta og Rema 1000 og alle de andre, som vi nu har på nuværende tidspunkt, hvor man bliver fremsat forhåbentlig. Det, der bekymrer mig lidt, som jeg har nogle spørgsmål til, det er... Det har aldrig været vandet. Wow. Der er vand. Der er masser af vand. Land på kørebanen. Fedt. Godt. Der er vand på kørebanen. Godt. Se over det. Og der er der vand. Den er jo helt... Den er helt fyldt op, den her jo. Hold da. Stadion ligger længere nede. Mere vand på kørebanen. Det er vildt. Jo, jeg skal ned til min båd hernede. Så bliver du nødt til at tage den vej der, fordi der er lagt sand lige 100 meter hen. Der har de sparet vejen for længst. Der er lagt cirka en halv meter jord over vejen. Kan jeg ikke holde deroppe, hvor det er betalt? Jeg kan godt holde derovre, ja. Men så heller ikke ret meget længere ind. Fint. Jeg prøver lige at gå ned og se, om jeg kan se båden herfra. Det er jo ikke sikkert, men det her det er det tætteste på, vi kan komme. Wow. Der. Der er roret. Man kan se roret sådan et godt stykke. Der er meget langt, der er i hvert fald en meter. Skræn af vand der. Skræn af vand. Det er vildt der. Jeg er glad for, at jeg har et stativ. Det ser okay ud, må man sige. De ligger lidt højt, men de ligger der fint. Hvad er det her broen der? Skal du med op? Karl Ejler. Kan vi håndtere det? Hold da op. Det ser ret vildt ud henne ved vores bro herhen. Se pælt. Det stikker lige rigtig over vandet. 10.
Der er så Bruuns Bro her. Det er jo fuldstændig ude. Nu man kan ikke komme ud. Broen er kraftigt med ødelagt derude. Hvad er det? Så kan der gå et stykke derude. Så er vi reglementeret påklædt, og så er det afsted her. Det er koldt. Det er mega koldt. Jeg er nødt til at tage den frem igen og være derude. Her har vi så båden. Der har vi manden. Her har vi vandet. Her har vi den foran. Det er fandme ikke enten, den lige kan være den her. Den går helt op til køen. Kanin. Der er stadigvæk en halv meter op til køen. Hold da op. Det ser okay ud. Det ser fint ud. Det gør det. Der er langt op. Stadigvæk. Men der er ikke så langt på ham der. Sådan ud og løs, så får han brug for de fender der. I forhold til min. Wow, det er koldt. De der formarer, der står dernede, de er ved at være presset. Det ser okay ud her. Det gør han. Det ser godt ud. Ups. Det er koldt. Det er bare... Du kan også se, der er en der lige er tippet lidt. Han er faktisk... Han er flyttet, så han flyttede her. Jeg kan sgu ikke komme rundt her, den der mobo, den er også ved at tage af. Ja, der ligger sgu da en der også, så stort set er flyttet. De er flyttet her, hvis du ser. Så er der ikke sådan noget, der er flyttet. Jeg skal ikke stå hernede mere. Må I se, den der begynder at stå også. Det er godt, det er slut nu. Det vil vi håbe. Jeg skal lige se, hvor meget det er.